her i dag vil jeg gerne gennemgå intramolekylære bindinger og intramolekylære bindinger med jer. Det er sådan, at en intramolekylær binding, det er simpelthen noget, der foregår i selve det her molekyle. Det kan fx være en kovalent binding, eller også intermolekylære bindinger, det er noget, der ligesom foregår mellem nabomolekylerne. Når vi så kommer over på væskeformen, så er det sådan, at der er sket en endoterm proces fra fast til væskeform. Det er sådan, at der begynder der ligesom at komme en bevægelse mellem de her molekyler. Og det er så, at der kommer større og større afstand mellem nabomolekylerne. Men når vi faktisk kommer over på gasform, så kommer der endnu større afstand til de her nabomolekyler. Og det er ret fritsvævende, det her. Det er sådan, at når vi snakker om faste og flydende molekyleforbindelser, så er det sådan, at det holdes sammen af svage intermolekylære bindinger. Udover det her, så vil vi gerne have lov til at forklare jer noget om ionbindinger og polaritet, elektronegativisering og så de forskellige bindinger, vi kan finde her under det her emne. Så fortsat god fornøjelse. Så er vi nået til ionbindinger. Ionbindinger er bindinger mellem to atomer. Og det er sådan, at et atom indeholder kernen og selvfølgelig elektronerne, der sidder udenfor i en skal. Så er der det, der hedder oktatreglen. Det betyder, at den yderste skal for atomerne skal være udfyldt. Normalt 8 elektroner i yderste skal. For at den kan opnå det, der kan man sige, at der måske sidder 7, og den så gerne vil kunne optage 1. Eller den kan have kun 1 i yderste skal, og vil derfor gerne afgive den. Hvis den her, som jo så hedder vores grundstof brint, afgiver den her elektron, så bliver det bare til H+. Og det er så en ladet atom, som så kaldes en ion. Her har vi eksempelvis grundstoffet natrium og grundstoffet klor. Natrium har 11 elektroner og har derfor 1 elektron i yderste skal. Klor derimod har kun 7 elektroner i yderste skal og vil derfor gerne modtage 1. Derfor kan de her to gå sammen i en ionbinding, og Na på ionform hedder Na+, og klor på ionform hedder Cl-, og de går så sammen og bliver til det, der hedder natriumklorid, NaCl, som også er bedre kendt som almindelig køkkensalt. Og det, der er karakteristisk ved ionbindinger, det er, at det altid er ioner, der danner salte, når det gælder ionbindinger. Kovalente bindinger er bindinger mellem atomer, der deler et elektronpar. Og det er typisk kun et ledet elektronpar. Og det gør de, fordi de stræber efter at få deres yderste skal opfyldt. Og for brint, der har 1 elektron i yderste skal, gælder det, at den så får opfyldt dubletreglen. Og for carbon, der har 4 elektroner i yderste skal, gælder så, at den får opfyldt oktatreglen ved at gå sammen med brint i disse bindinger. Der kan man se, at H donerer med 1 elektron, og C donerer med dens 4. Og på den måde kan de vende sig sammen, og man mener, at kovalente bindinger er lidt stærkere end ionbindinger. Se, det er sådan her, når vi snakker elektronegativisering mellem de her elektroner i de yderste skaller på 2 forskellige molekyler. Det er, at der simpelthen foregår sådan en masse kræfter her indimellem, så de ligesom arbejder sammen med sit nabomolekyle. Og det er sådan, når man måler den her elektronegativitet, så er det sådan, at der er det her skema over, om det er polært, stærkt polært, og det ene og det andet. Og der kan jeg jo så se her, at hvis delta E, det er det her, så er det svagt polært, og så videre. Men er det sådan, at vi kommer op på 1,6 i delta E, så er det sådan, at det er ioner. I kemien der taler man om polaritet. Det handler om, hvordan ladningsforskellen er i et enkelt molekyle. Et polært molekyle, det er en elektrisk dipol. Et sådan molekyle har således en skæv elektronfordeling. Det vil altså sige, at den har en positiv og en negativ side. Det er sådan, at når det er positivt og negativt, så vil det tiltrække hinanden, sådan som det er set her nedenunder eksemplet. Og det er den her form for tiltrækning mellem positiv og negativ, der kaldes dipol-dipolbindinger. Det særlige ved dipolbindinger er, at de har indflydelse på et stofs kogepunkt.
Det vil altså sige, at stærke bindinger de giver et højt kogepunkt, og svage bindinger giver et lavt. Det er sådan, at de her upolære molekyler de hænger sammen og danner det her, som vi var inde på tidligere med tilstandsformer. Det kan danne væske og faste stoffer. Og det er sådan, at det skyldes, at molekylerne de er omgivet af en elektronsky, der ligesom går ind og påvirker her. Det er for eksempel sådan, at fordi at de her elektronskyer de er meget ujævne, det gør, at stoffet H2, der ellers er et upolært molekyle, det kan faktisk blive polært i en meget kort periode, på grund af, at elektronerne de forskydes. I dag så skal vi også snakke om hydrogenbindinger. Og hydrogenbindinger, det er en slags tiltrækningskraft mellem et positivt elektroladet H og negativt elektroladet oxygen, fluor eller nitrogen i et organisk molekyle. Hydrogenbindinger det dannes mellem forskellige molekyler eller forskellige atomer i et molekyle, og det tegnes ved en striblet streg. Og i vand ser en hydrogenbinding for eksempel sådan her ud. Det her, det er en hydrogenbinding, som binder de forskellige vandmolekyler sammen. Disse intermolekylære bindinger er forholdsvis svagere end disse kovalente bindinger, som binder H-atomerne til O. Men da der er så mange af dem i vand, giver det vand den fysiske egenskab, at det f.eks. har et virkelig højt kogepunkt, som er 100 grader Celsius, som jo alle sammen ved. Dette skyldes, at det kræver en hel masse energi at bryde bindingerne imellem atomerne. Men nogle gange så kan hydrogenbindingerne faktisk være så stærke, at de slet ikke kan skelnes fra de kovalente bindinger. Bindingernes længde de afhænger af tryk, temperatur og bindingsstyrke. Og i vand der er længden 1,97 picometer, som er en enhed. Det vil sige 10 i minus